Nederlag på 2-4 ude mod Lokomotiv Moskva. Der kommer Kasper Johansen med den vej. Vælger indlægget der mod Thomas Rasmussen, og det er en scoring. Og der går de fuldstændig fejl af det. Det er et godt indlæg over mod bagerste stolpe, hvor Thomas Rasmussen altså timer det som den eneste, kan man sige, fuldstændig korrekt det her indlæg. Og 1-0 til Brøndby, og stor glæde selvfølgelig blandt spillerne og blandt publikum, og vi så også nede på bænken hos Faxe. Så knap så stor begejstring hernede. Det var meget, meget henholdende spillet. Fast var spillet for UB. Prøv at se her. Bolden er langt til undervejs, og jeg tror, det er Vincent, der ikke kommer op til den. Timer sit opspring helt forkert. Og der kommer Thomas Rasmussen op, og han timer det så til gengæld helt fantastisk. Og hætter den flot, flot ind over ved fjerneste stolpe. Og en god begyndelse her på kampen for Brøndby. Et enkelt træk. Kan han komme til afslutning. Har Kasper Lorentzen med sig. Og så der, og det er tæt på et nyt mål til Brøndby. Det er Ulrik Vindstang, der får dirigeret bolden ud til hjørnespark. Thomas Rasmussen, Aslan Sønnes, tilbage til lands. Udmærket lavet, det er Johan Elmander, der sætter årsag, og så et udmærket forsøg der fra Johan Elmander. Men også en solid redning af Ejgård Nysko. Vi var lidt nede efter vores kamp i onsdags. Så det var utrolig vigtigt, at vi kom tilbage fra sporet med det samme og fik 3 point her i ligaen. Det er så efter Trond Andersen. Per Nielsen. Og der indfører Kasper Lorentzen, som lige får vippet bolden. Per Nielsen. Årets sidste Brøndby-opgave i SAS-ligaen er mod FC Nordsjælland. De blå-gule har spillet 1-1 på hjemmebane mod Espanyol i UEFA-koppen og er stadig godt med i puljen. For også at hænge på i den hjemlige liga er en sejr på Farm Park påkrævet. Jeg er generet. Lad os se en gang. Jeg kan ikke se, om Kasper Lorentzen prikker til den, eller om det er Per Nielsen, der han rammer nok til at både fixere Kim Christensen og Morten Carlsen der. Det går rigtigt, men det er godt lavet, at Per Nielsen får lov til det. Og Kasper Lorentzen vipper den over Kim Christensen. Ja, og det er en god aflevering der til Elmander. Da. Ja, flot spil det der. Christensen smart med hælen til Elmander. Og det er godt lavet det der. Thomas Rasmussen, ingenting. Vi ser lige situationen igen her, Per. Ja, og det er, der er strafspark. Og der er ikke så meget at diskutere. Det er uforståeligt. Her udmærket Brøndby-spil. Lorentzen, Kim Christensen vil meget gerne have den, men han forsøger sig selv. Gud, derudfra, det bliver rigtig farligt. Per Nielsen, og det er flot mål. Han fører Per Nielsen og oplægger Kasper Lorentzen. Ligger millimeter præcist ind i hovedet på Per Nielsen, som altså lige smider sig frem og får dirigeret den flot videre. Altså 2-0, og den kan godt bruge til noget, Michael Laudrup. Det er der ingenting at sige noget til. Det er hans andet sæsonmål, Per Nielsen. Ja, det er flot. Så det er de to samme hovedpersoner som fra før. Per Nielsen, man kan undre sig over, at han begge gange får lov at stå forholdsvis fri, må man sige. Og det der, det er virkelig flot her, det. Når man ser på, at I spiller en UEFA Cup-kamp i sidste uge, I vinder i dag. Hvad betyder sådan en sejr så for jer? Jamen, det betyder utroligt meget. Såvel den her kamp i dag, som den i Odense. Det er jo ingen hemmelighed, at vi har haft nogle problemer, specielt i to kampe, i Aarhus og i Aalborg. Og det er klart, lige pludselig, når det sker mere end én gang, så kommer der meget fokus på. Og så er det lige pludselig blevet et problem, europæisk problem. Og derfor er vi selvfølgelig meget glade for, at vi nu har leveret 2 rigtig solide indsatser. Måske ikke verdens bedste fodboldspil, men rigtig solide indsatser i såvel Odense som i dag. Og nu lige fra, at det har været et problem, så har vi faktisk i de 9 europæiske kampe, vi har spillet her i efteråret, har vi faktisk vundet 5 af SAS-liga-kampene efterfølgende. Så nu er det gået fra at være et problem til ikke at være et problem. Men der er jo dem, der vil sige, at i dag I kørte den på automatpilot fra starten af den her dag. Det er jo fuldstændig lige meget, hvordan vi kører den hjem. Nu er det 2 gange i træk. Når noget sker mere end én gang, ikke, så er det ikke en tilfældighed. Nu har vi altså gjort det 2 turneringsrunder i træk, vundet efter at spille solidt. Sådan ser SAS-ligaen ud, da den går på vinterferie. 45 point har et amputeret Brøndby-hold alligevel formået at skrabe sammen. Et væld af skader hos blandt andet Per Nielsen, Daniel Akker, Morten Skovbo, Kim Christensen, Thomas Rytter og Thomas Hansen har betydet, at cheftræner Michael Laudrup kun en enkelt gang har kunnet stille op med det samme hold 2 kampe i træk. Så det har været noget nær umuligt at få kontinuitet ind i spillet.
Det kan også ses på resultatet i puljespillet i UEFA-koppen, hvor det lidt skuffende kun bliver til en sejr og en uafgjort. I Royal League kunne en sejr i sidste runde over Lillestrøm ellers have sendt de blå-gule forbi FC København, men nu bliver puljespillet endestationen. Vinterpausen byder på flere ændringer i truppen. Martin Eriksen bliver hentet i OB, Josef Elanga i Malmø og Morten Duncan Rasmussen i AGF. Men også her er man uheldig med skader. Hans knæ går i stykker kort før sæsonstart. Derfor er den unge angriber ikke med i forårssæsonens første opgør mod FCK, ligesom Daniel Akker og Morten Skovbo. De er skiftet til henholdsvis Liverpool og Real Sociedad. Facet glæder sig utrolig meget til i dag, og jeg har formanden for den officielle fanklub i Brøndby med, Jais Tindborg. Hvad forventer I af kampen i dag? Ja, vi forventer jo det samme som altid, når Brøndby spiller på Brøndby Stadion, der kommer fuld knald på, og vi i hvert fald kommer til at se en rigtig underholdende fodboldkamp. Det er derfor, vi er her. Hvor længe har I forberedt jer på den her kamp? Det er ikke kun som 7,5 times optag. Det er mange ugers forberedelse, der går forud for det her. Vi har da også lagt lidt i kakkeloven til FC København i dag. Jeg er jo kommet for flere timer siden. Jeg så, at I gik og puslede hernede. Der hænger også noget op. Hvad kan vi glæde os til at tifo for eksempel? Ja, vi har også forberedt lidt til FC København, som jeg sagde. Og det har vi jo næsten altid. Der er vi jo langt foran alle andre herhjemme. Og det vil vi gerne bevise igen i dag. Igen. Så er Dagler, der forlænger. Den er reddet på stregen af Karim Zaza. Misforståelse, tror jeg, FCK-forsvaret, der giver Brøndby den her mulighed. Pludselig er han der. Og det går med den misforståelse, men det er rigtig, rigtig, rigtig godt af Kim Christensen, det her. Han ser den her og gør det eneste rigtigt, går op og får lige i snittet den. Og så kommer Thomas i dybden ind bagom FCK's forsvar og sparker den stensikkert ind. Så er vi klar til Jørgen Sparket fra Rasmussen. Ligger godt! Ja. Det er altså Martin Eriksson, en af de betjenterne, og så er der altså skruet til 2-0. Ja, men det er katastrofalt forsvarsspil af et fuldstændig stillestående FCK-hold, som ganske enkelt står og kigger på den her bold hele vejen ind igennem. Og på bagerste stolpe, jamen der kaster Martin Eriksson selvfølgelig så ned og hætter den der ind i en tom, helt tom FCK-mål. Det er forsvarsspil, der ikke hører hjemme i Superligaen. Det åbner selvfølgelig kampen endnu mere op. Altså, nu skal FCK frem på banen, og det kan give plads til nogle hurtige Brøndby-kontrarer. Her svarer de igen. Øj, en projektil, han får sendt ind mod Karim Zaza, Alvaro Santos. Og så har han en mand med i venstre siden. Prøver selv Thomas Rasmussen. Også virkelig skarpt forsvarsspil af Michael Gravgaard, der bruger fysikken, og helt korrekt. Ja, det er altså København, der får frisparket af. Oha! Så det dummer de sig. Det lignede mere 3-0, end det lignede 2-1. Og det er en kæmpe fejl i forsvaret. Og så står der altså 3-0 til Brøndby. Martin Rettor, der omsnapper den her fejl. Fuldstændig blottelse, efter han satte sig igennem og viste lidt, at det skulle til. Vi kan grabe over, så er de altså lynhurtigt til at straffe den her fejl. Brøndby og Martin Rettor til 3-0. Der kan vi se det igen. Silberbauer, der ligger den til rette for Martin Rettor. Ja, det må man ikke lave på det niveau, hvor man ikke lave så store fejl. Og der kan de bare alle sammen stå og se den trille og trille og trille. Og så stopper den med at trille, fordi nettet er i vej. 3-0 til Brøndby. Og så kommer der en kontramulighed. Thomas Rasmussen. Rasmussen har altså spillet en kanonkamp her. Prøv at se. Direkte vej. Først en gang. Og så kommer han igen der. Og den der skal det lige før, at Jonas Kamper skal lade være, så han kan få de tre forsøg. Og det bliver så også ordet og sparket. For sidste gang. Frederik Fisker her i kampen. Slår det af, og det bliver altså en 3-0 sejr. Thomas Rasmussen kåret som kampspiller i dag. Tillykke med det. Tak.
Hvor vigtigt er det, at I vinder den her kamp? Undskyld? Hvor vigtigt er det, at I vinder den her kamp? Jamen, det er utrolig vigtigt. Altså, vi snakker om det før kampen. Der er en stor forskel på, på 7 point, og så 1 point, som der er nu. Så det var meget vigtigt for os. Vi har nu inden for en uge slået FCK 2 gange. Den ene gang mere fortjent end den anden, men det er i og for sig lige meget om en uges tid eller 10 dage, så glemmer man det. Vi har vundet 3-0 her i turneringen. Vi har slået dem ud af pokalen, og ja, hvis det ikke giver selvtillid, så ved jeg ikke, hvad der gør. Brøndby skal forsøge at tage selvtilliden og de positive takter med til Silkeborg i sæsonens 22. runde og glemme alt om efterårets problemer i Jylland. Lars går ind to omgange. Thomas Rasmussen, og så er det her Kim Christensen. Og de får den ikke afvist. Nå, Elanke, nyt indlæg. Og så her Michael Hansen. Det er en 50-50, vil jeg sige. Så kommer en bold derind til Thomas Rasmussen, og det er en stor chance, at han misbruger der. Det er en kæmpe chance. Elmander Eriksson, og den dukker godt nok op på den blinde side af Snedler. Igen Ados Weinsson og Dennis Flinta. Alligator Michael Hansen, og den ser Thomas Rasmussen. Flinta igen. Så kan Funko afslutte den der Flinta. Han bliver stedet for Svejnsson. Hvad det er? Isam igen med sit 3-mål i to kampe. Og det er et fremragende Silkeborg-angreb. Tilbage første gang op. Og så et hurtigt bandespil mellem Flinta. Svejnsson igen. Og så straffer han et meget tilbageholdende firebarkæde fra Brøndby. Og det kan blive sidste aktion. I første halvleg, hjørnespark fra Thomas Poulsen. Han bliver slået, og så er der der! Og de er på 2-0 Silkeborg. Svejnsson igen, tror jeg, der får han i kamp i træk ved et dobbeltmålscore. Frederiksen. Det gør Per Nielsen så. Der er han. Afslutter Per Nielsen! Ja! Okay, trykker af med den anden. Skal lige rette sig mere ind. Kanonen Per Nielsen har 13 minutter til det. Så kommer afslutningen til gengæld fra Axelonsen. Det bliver ved 0-2, men der er heldigvis hurtig mulighed for revanche for Laudrups tropper, da Silkeborg besøger Brøndby Stadion allerede ugen efter. Jeg gør altså her i Lange og finder Kim Christensen. Ligger det til Vejtov. To omgang Vejtov. Får den godt med der igen, Josef Elanga, og den er på stoppet. Den kommer fuldstændig bag på David Priest, og Elanga, så står der 1-0 til Brøndby. Det er tydeligt at se, at Silkeborg-spillerne render rundt som høns uden hoveder og kan ikke finde deres positioner. Og han har også rigtig, rigtig meget plads, Johan Elmander, til at overveje det her, hvad han skal gøre. Og topscoren. Står til med sit 9. sæsonmål. Igen Elmander her. Spil igen. Silkeborgs spændende halvdel. Elanga tager chancen. Elanga! Leverer den. Passerer hele vejen, og han har lidt problemer. David Priest i Silkeborg-målet. Og det er straks noget, der bliver honoreret ude fra bænken. Jeg kan godt sparke Elanga givet ganske vist, men det, der skal noget til, for at den går ind på sådan en afstand. Og så er det Martin Rigtor, der glider af her. Thomas Rasmussen. Ej, det er afslutning. Men Alkak på højre fløj, altså det, eller højre midtbane, det er jo ikke lige der, vi er vant til at se ham. Det er spørgsmål om ikke. Viggo Jensen skal satse, og så skubber ham helt frem. Helt frem. Tre mand. Øj! Ej, det er galt! Nej, Elanga. Og så er der altså ude med ideelt galt. Få sekunder. Ja, et enkelt minut måske på banen har han fået, og så har han altså ender. Hvad hvis Silkeborg? Et point her vil være fantastisk flot for dem. Hvad har de fået mod på mere? Og hvad kan Brøndby? De vil selvfølgelig. De skal have en sejr. Der får måske rullet ind der. Og der er den! Nej,
Thomas Rasmussen til 2-1 med et kvarter igen, og et par minutter efter udligningen af Eddie Alka. Og så er det igen hullet derinde, Silkeborg forsvaret. Men det er jo næsten lige så stor en forsvarsfejl, som den Lanker lige har lavet. Altså, det er det, Viggo Jensen sikkert vil kalde lavbær-effekten. Altså, man har lige fået udlignet ovenpå her, og så er man ikke opmærksom i den anden ende. Markus Lanz, der igen serverer den for Thomas Rasmussen. Ej. Stedler igen, der bliver spillet indenom. Altså, Silkeborgs højre side falder i dag, men flot, flot mål. Godt spillet af Lanz. Han er altså også blevet sat under pres i starten her i foråret, Henrik Snedler. Og jeg er ikke helt så sikker på sin startposition, som egentlig var i efteråret, men... Oj. FC København får aflyst sin kamp mod Nordsjælland på grund af snevejr, og det betyder, at Brøndby sætter sig på førstepladsen. Så der er virkelig noget at forsvare, da OB kommer på besøg. Stille ikke fra anden side, langt udefra til Elmander, får den taget til sig af Elmander, og afslutning på Artek Onesko. Så prøver den igen, Thomas Rasmussen. Der er en mål! Forlæggeren foran, fistede den op, Onesko. Ej, jeg kan godt forstå, at Onesko han puster ud, fordi den må ikke gå ind. Han er lige ved at overliste ham, jeg tror ikke, det er bevidst, men prøv lige at se her. Han er lige ved at blive fanget, Onesko, og det er med det yderste, han ligner med op på forlæggeren. Ja, man må ikke kunne score på en højder i seniorfodbold. Og overliggeren for anden gang i kampen, Thomas Rasmussen. Og hvor er Torvald Mellar? Ja. Det var han også. Giv hjørnespark på Artek Onesko. Langt ind til Thomas Rasmussen. Det er meget fast der. Slå den langt, slå den langt. Og det vil han kan komme rundt om igen der, Kim Christensen. Slå den langt. Giver et skub der til Aas, ikke frispark. Og så får han chancen, Kim Christensen. Får det ind for Mon Rasmussen, og så der er hul igen til Axel Lundtøm. Og igen, Onesko i to omgange. Det er en feberredning af Onesko begge gange. Det er fint op til indlæg der. Thomas Rasmussen med rigtig god plads. Og så Lanz med venstre ben, og det er... Det er fremragende, og Lanz med sin første scoring i SAS Ligaen har altså også en af de fremtrædende spillere ind til det her tidspunkt på Brøndby-holdet. Vi spiller jo forårets bedste kamp. Vi har et utal af chancer. Nogle af dem brænder vi, og nogle af dem redder Onesko, som står en... helt fantastisk kamp i dag. Og det er klart, at jo længere vi kommer frem i kampen og ser, at han bliver ved med at hive de der redninger op her, og dobbeltredninger også, ikke, så tænker jeg, okay, den ender 0-0. Ikke? Men alligevel sidder vi med, vi kunne se på spillerne, de blev ved, og de ville vinde den her kamp, og derfor var det selvfølgelig en forløsning, da det endelig skete. Næste opgør på Viborg Stadion er en rigtig god test for Brøndby-spillerne, om de kan holde forårskadencen med forløbigt 4 sejre i træk, og om de har fået styr på komplekset med udebanekampene i Jylland. Men det er en svær opgave mod viborgenserne, der er på en tredje plads. Indlægget flat der. Og Martin Eriksson tæt på at få styret den ind. Og med der. Morta kan vende sig rundt. Det kan han, og der er mål! Jose Morta, et glimrende mål af brasilianeren. Vender sig lige rundt og ser, at målmanden er gået en smule ud og behersket. Så løfter han den altså hen over ham, og 1-0 til Viborg. Angriber klæder. Så en ny mål, Thomas Frandsen. Glimrende lavet af Thomas Frandsen, der kommer til værs her og scorer 2 mål mod netop Brøndby. Her på Viborg Stadion i efteråret i 3-1 sejre. Michael, mange vil nok spørge, hvorfor det er blevet så svært for jer at spille i Jylland. Ja, det er jo klart, ikke? Altså... at når man tager et par gange, eller 3 eller 4, som vi nu har gjort i år, så er det klart, så er endnu mere fokus på, og mere pres på, det er der ingen tvivl om, fordi lige pludselig så begynder alle at snakke om, at Brøndby kan ikke vinde i Jylland. Og det er klart, det bliver vi nødt til at leve med, og det eneste måde, vi kan komme ud af det, er ved at vinde, og det er så det, vi må gøre næste gang. 0-2 her i Viborg, din umiddelbare reaktion på kampens resultat?
det er selvfølgelig trist og smadrærligt, ikke? Vi dominerer stort set hele kampen, ikke? Og spiller en okay kamp, ikke? At vi så får indkasseret to mål og tæver, det er skidt. Thomas Rasmussen, Belanga går med igen. Glimrende spillet, det er Thomas Rasmussen, og så ind i strafferfeltet. Kim Christensen, selvmål! Da. Og 1-0 til Brøndby. Og det er lige nøjagtigt den start, som OB ikke ville have på kampen her efter 12 minutters spil. Det der, det er godt lavet. Og det må han ikke få lov til. Belanga kom med der. Og det er rigtigt, det er et selvmål. Så er man ikke heldig. Nej, det kan man ikke sige. Og med armen faktisk.